Stop. Klokken er ved at være 10. Lad os hente en masse cola til weekenden i morgen. Klokken er 10:10. Jeg vil slippe videre den der prinsesserne på blokken 8 år efter. Det er ikke specielt. De er godt nok blevet havet. De har taget stoffer, rigtig mange stoffer, og nogle af dem er blevet helt ødelagt deres helbred, deres liv med at tage så mange stoffer og efter deres teknofester. Så lad os, man gider ikke tænke på, lad os komme ud af døren nu, Henk, det er jo min luksus. Altså, jeg har ikke penge til at rejse og tage sted og sådan noget, men jeg har penge til at kasse og cola. Jeg har penge til noget koldt cola, så lad os gøre det, det er så mit luksus. Jeg skal sidde og glo alene hele weekenden og spille sådan nogle webbrowserspil. Ingen mennesker gider kigge på alligevel. Så lad os gøre det. Hente 8 liter cola. 40 kroner. Tag nogle flasker med. Så flaskerne med. Koster værd at tage flasker med, for det er sådan en varm dag. Det giver sig ekstra værd. Tag et flasker med i dag, fordi solen skinner. Der er så mange mennesker ved kassen nede i bilen, at jeg kan komme igennem kassen. Fordi jeg kan ikke stå 10 minutter ved kassen, når det er så varmt. Så får jeg stress og sådan noget. Så må jeg gå i brugsen og købe 2-3 Coca-Cola Zero 16 kroner stykker. Så det kan vi også gøre. Kan jeg komme hurtigt i brugsen? Nej, kan jeg komme hurtigt ind og... Køb kassen i brusen, så åbner de nye ind med det samme selv. Plus man ikke at spørge om, så åbner de ind med det samme. Så skal vi have min bluse på. Så nu kom kun 10, det kan være varme ikke sådan kommet helt endnu. Nu til den her jakke på, fordi jeg har min pung i lommen og sådan. Så jeg har gemt den der 100%, så der er penge til kolerne. Så jeg vil gerne ud af døgnet nu.